Der er mange gode grunde til at tænke på gardiner. Men hvordan bærer man sig ad? Skal man gøre det selv, eller skal man få en professionel til at ordne det? Hos Stabel laver vi gardiner til alle. Hvis du har det fint med at gøre det selv, kan du købe gardiner i standardmål hos vores forhandlere og selv sætte op samme dag. Du får hjælp til opmåling, montering og tilpasning ved at læse vejledningen, der følger med produktet, eller via de mange videoguides, som du finder på vores website. Hurtigt, nemt, færdigt arbejde. Har du derimod brug for specielle gardiner, kommer vi glædeligt ud og hjælper dig på vej. Når du bestiller en gardinbus i en af vores online forhandlershops, vil du inden 2 hverdage få en sms med et forslag til dato for besøget. Passer tidspunktet ikke, så ændrer vi det, så det passer dig. Du vil enten modtage en sms eller et opkald fra gardinbussen, når vi er på vej ud til dig. Sammen finder vi den helt rigtige løsning. Vi måler op, indtaster i vores system og udregner en pris til dig med det samme. Du kan da betale for gardinerne med det samme via den mail, du modtager fra os, og få dine gardiner sat i produktion, inden vi kører igen. Har du bestilt gardinbussen til at montere dine nye gardiner, så kommer Debels montør ud og besøger dig, så snart de er færdige. Gardinerne monteres hurtigt, og vi sørger selvfølgelig for at rydde op efter os. Så uanset om du vælger at gøre det selv, få besøg af gardinbussen, eller måske en blanding af begge dele, så har Debel en løsning, der passer til dine behov. Gå ind på vores website og se, hvordan Debel kan hjælpe dig.